Jeg kan huske Hitman Blood Money. Hitman Blood Money blev øh, udgivet den 26. maj 2006 og blev udviklet af IO Inactive, som også er et dansk firma. Og, ud, og udgiveren var så øh, Eidos Interactive, som er bundt sammen med Square Enix i dag, hvis nogen er interesseret i det. Hitman Blood Money var en af mine favoritspil i rigtig lang tid. Og øh, det var først udgivelsen af Mars Effect 1, der faktisk først lader om på min liste inden for mit allermest favoritspil af alle. Hitman Blood Money fortsætter eventyr for Legemorderen Agent 47, som er den bedste legemorder i verden ind i den her spilunivers. Og jeg må sige, det her det er en af de få spil, jeg havde spillet nogensinde, hvor jeg faktisk var skurken, eller... Jeg var ikke den gode i hvert fald. Man kunne. Man kan bare gå frit rundt i en lille sandkasse og finde ud af den bedste måde at faktisk ordne sine modstandere på. Det har jeg altid været vild med. Hvordan man skulle planlægge det hele. Man skulle træ, træt at lægge det hele og prøve at udføre det med din bedste evne. Det har jeg altid været vild med. Øhm, der var ikke rigtig en korrekt måde kun at gøre det på. Der var heller ikke en totalt forkert måde at gøre det på. Øhm, man kunne. Gå ind med skydende våben og se, hvordan man klarer sig, men normalt plejer at man ikke kom så langt. Eller man kunne tage den mere stille rute, hvor man skulle øh, tage det med ro og vente på det rigtige øjeblik og slå til. Hvor man var nødt til at prøve rigtig mange gange for at finde ud af, hvor alle de perfekte steder var henne, lige så stille. Jeg øh, opdagede mine egne metoder. Gennem flere gange. Jeg har for eksempel en favoritbane ved navn. Uh, The New Life. Hvor man skal legemyrde en uh, mand. Som uh, har skiftet identitet. Og man skal stjæle en halskæde fra hans kone. Som uh, har nogle informationer. man skal have fjernet for det offentlige skue. Og uh, jeg havde prøvet rigtig mange gange. Og jeg. I starten der døde jeg hele tiden. Jeg prøvede at snige rundt om. Der var en hund. Den dræbte mig. Jeg prøvede at gå direkte igennem bygningen som en klovn, det gik heller ikke særlig godt, men så fandt jeg ud af, at der var to FBI agenter inde i en varevogn, som, øh, som bare sad der på gaden og bare stod, så øh, fandt jeg nogle donuts og ja, proppede lidt sovemiddel ind, og så bankede på, sådan at de kunne få en ny snack, som fik dem rigtig hurtigt til at sove, og så stjæle deres tøj, og så den måde kunne jeg gå ind i bygningen og øh, finde den perfekte metode til at ordne det. Så der plejede jeg altid det første at ordne manden, hvor han gik op i hans lille kontor, og så, ja, kvæle ham ned. Og bagefter finde øh, hans kone, og så bare bedøve hende og stjæle halskæden gennem, hendes, gennem hende lidt væk, og ja, bare gå ud igen. Og så fik jeg faktisk en rigtig god skruer, som er den højeste, Silent Assassin. Og det var en metode, der tog mig rigtig lang tid om at lære. Og sådan er Hitman Blob Money hele taget. Man lærer masser af processer, hvordan det bedste er at foregå med nogle ting. Det er også var vild med, det er, at man havde et stort arsenal, eller man havde et okay stort arsenal af våben, man startede ud med. Det var ikke rigtig mange, men de våben, man fik, det var de hovedvåben, man plejede at bruge. Man kunne så finde flere forskellige våben i de forskellige baner som folk gik rundt med, hvis man tog våbnet med sig ud af banen, så kunne man gemme den til næste gang. Og øh, man kunne opgradere alle de her våben her, så at det bliver meget bedre. Man kunne opgradere sin pistol, så den fik lyddæmper, sigtekor, man kunne gøre sådan at det bliver til en lille maskinpistol. Man kunne opgradere sin øh, maskingevær, så den fik større rulle Magasin og sigte kun lyddæmper og alt muligt bare for at gøre den mere overpowered. Og øh, så hvis man gad, så kunne man prøve at stå så løs i en eller anden bane og se hvor godt man kunne klare sig. Hvilket i mit tilfælde aldrig var særlig lang tid. Så ja, yeah, der var jeg ikke særlig god. Men øh, det jeg også var vild med, det var hele taget alle de figurer, der kunne være på en gang i banen. Der var en bane, der hed. Øh, Arh, jeg kan ikke lige huske, hvad den hed. Det er noget med The Crows. det er, hvor, øh, hvor det er en festival i gang. Åh, der er flere tusindvis af folk på skærmen. Eller hundredvis i hvert fald. Jeg har ikke rigtig brugt tid på at tælle dem alle sammen, men der er i hvert fald mange. Og det er så imponerende at bare se for første gang åbne dørene op, og du ser bare den her menneskemængde, der bare går overalt. alt. Og ja, der er lys og farver og det hele. Det er ikke et kedeligt spil på nogen måde. Der, altså, de steder, man kommer hen, de er så esotiske alle sammen. Der er et eller andet, man gerne bare gider udforske. Man gider se det hele. Uh, man gider se nede i kælderen på teateret. Man gider, man gider se selve scenen, hvis man kunne det. Uh, hvis man ikke vil dø af det også. Man kan finde så mange forskellige metoder at kunne klare sine missioner på. Og det er Altid det, jeg har elsket Hitman-serien for, det er altid den her lille sandkasse. du går, du bare får, og så skal du lege med det, og så se, hvordan det går. Og ja, ja. jeg må sige, at nogle gange har det gået rigtig godt, andre gange har det ikke uh, gået det bedste. Men uh, ja, men jeg, det er helt klart en af de spil, jeg altid vil uh, anbefale, hvis nogen spørger mig ja, inden for Hitman-serien. Så vil jeg altid anbefale Hitman Blood Money, fordi at den har den her åben verden. Og der er også nogle ældre ting ved det. Altså man kan gemme. Der er ikke rigtig checkpoints i. Øh, der er ikke rigtig checkpoints i Hitman Blood Money. Man kan gemme. Øh, hvis man går ind i menuen, så er der en save, så kan du gemme, hvor du er. Hvilket jeg faktisk finder lidt bedre end checkpoint system Fordi at det her beslutter med, hvornår det rigtige tidspunkt er. Og det har faktisk også reddet mig en hel del gange. Men hvis du så går op på de højere niveauer, så mister du også mange forskellige ford fordele, som for eksempel de kort, du også har. De kort, det har alle informationer over hele banen, som fortæller, hvor det bedste sted at slå ned, og hvor det bedste sted at gå hen. Og interessante punkter og det, for ligesom et guide en igennem spillet til at starte af med. Men hvis man tager på de hårde niveauer, så er der ikke rigtig nogen hjælpemiddel. Det er bare dig og... Ja, dig. Du er den eneste, du må klare det selv. Personer, var de hen, det er da ikke vores problem. Det er det dit nu. Um, og det har jeg altid været vild med, og alle de små hints, de også har fra deres nyhedspapirer til små cutscenes, hvor der var lige pludselig et billede af Danmark. Jeg har altid fundet det helt vildt fedt at nogle gange lige se sådan nogle små easter eggs her og der. Men um, hvordan lever spillet op til i dag? Um, helt klart, der er nogle ting, som ikke er så gode mere, som det var førhen. For eksempel um, computerudgaven, den har ikke... Um 1080 øh, 10, H og D Så øh, man får det ikke i fuld HD, men Men øh, det havde jeg så heller ikke forventet Så øh, er der nogle gange Hvor det føles lidt tungt at styre det hele Men jeg synes nogle gange at system, De har valgt i Hitman Blood Money, Det er nogle gange lidt bedre end det De har Mange forskellige udviklere De har valgt i dag Altså man har informationerne på øh, skærmen hele tiden Hvilket nogle gange godt kan være i andre spil, men uh, i Hitman Blood Money synes jeg faktisk bare, det er til hjælp. Jeg vil så også sige, at det kan jo være irriterende at have alle de informationer, men for en første gang spiller, så er det virkelig godt viden at have, at hvilken klap man skal trykke på for at gøre den her reaktion, eller få den her reaktion, eller gøre dit eller dat. Og ja, yeah. så men grafisk set er Hitman Blood Money ikke særlig pænt mere. Det har... Det viser sin alder. Det viser sin alder rigtig meget, må jeg sige. Men jeg vil stadig sige, at det er helt klart en af mine mest favoritspil, jeg har spillet nogensinde. Og øh, jeg kan stadig huske den dag, hvor jeg fik spillet. Jeg ventede spændt øh, indtil det udkom, da jeg var 13 år. Og øh, min mor hun kom med, med det sammen med at hente mig op fra skole. Og jeg var bare så spændt på at sætte det i min PlayStation 2 og bare spille det hele dagen, hvilket jeg også virkelig meget gjorde. Det er et spil, der bringer rigtig mange minder frem for mig. Uh, hvordan jeg har fejlet rigtig mange gange med nogle forskellige missioner. Hvordan jeg har besejret de mest svære udfordringer, der har været. Og hvordan jeg bare har spillet det igen og igen og igen og igen. Altså det her, det har været en af de spil, jeg aldrig rigtig har givet slip på. Det er en af de spil, jeg har spillet rigtig mange gange igen. Fordi at der er så mange muligheder inden for spil, føler jeg. Der er så meget, man kan gøre. Og ja, altså... Og så musikken, den er bare pragtfuld, altså. Jesper Kry, han kan fandme lave, mu lave øh, ja, musik til spil, det må jeg sige. I hvert fald hitman der er han... Ja, han er en kunstner. <laughs> Hvad kan jeg ellers sige? Jeg, ja, øh, ja, det her, det er bare mit mest favoritspil inden for Hitman-serien. Og det kommer det nok til at være i noget stykke tid endnu. I hvert fald indtil det næste Hitman-spil udkommer. Så må jeg se der. Så øh, ja, jeg kunne huske Hitman Blood Money. Er der så nogen af jer, der også minder om det? Del det ned i kommentarfeltet. Jeg vil være rigtig interesseret i at høre det. Det var vist det for den her video, så øh, hvis I kunne lide videoen, så husk at trykke på ledeklappen. Hvis I gerne gider at filme en film, films, så husk at trykke på klappen, Husk at trykke på det det var jeg sætte meget pris på. Og det var bare det hele, så kan I hygge alle sammen, og øh, farvel.